denne her IFLA-konference, den har om noget været et udtryk for, at bibliotekerne simpelthen er omdrejningspunktet i den demokratiske udviklingsproces. Og en anden ting, det har været den teknologiske udvikling. Der har vi virkelig set alle mulige afskygninger af, hvordan den nye teknologi faktisk går ind og påvirker den måde, vi er mennesker, og den måde, som man rent økonomisk agerer på. Hvis vi tager først det med demokrati, så er bibliotekerne garant for uddannelse. De er garant for viden, og uddannelse og dannelse er jo en ting, som hører sammen. Og man kan sige, at demokrati uden uddannelse, det er hykleri uden grænser. Det er ikke noget, jeg har fundet på. Det har jeg faktisk læst mig frem til, og jeg kan bare ikke huske, hvem det er, jeg citerer. Men det er så betydningsfuldt, at vi fremadrettet tænker bibliotekerne ind i den demokratiske udviklingsproces. Fordi det er noget af det problem, vi har også i Danmark, at vi ligesom har et demokrati, vi ikke rigtig får gjort noget ved. Vi tager det ikke rigtigt til os. Vi tror måske, at vi bare skal gå hen og stemme hver fjerde år, men det skal vi ikke. Vi skal sætte os ind i sagerne, vi skal holde øje med sagerne. Og der kommer en anden ting ind. Det er den teknologiske udvikling, som jo gør, at vi i virkeligheden bliver meget mere overvåget, end vi overhovedet havde forestillet os. Alt, hvad vi overhovedet laver, det er noget, som man kan spore frem til. Og det kan være godt på mange måder. Det er jo egentlig lidt smart, at man kan styre min eller man kan aflæse min læsehastighed, at man kan aflæse, hvad det er for nogle bøger, jeg godt kan lide, at jeg måske virtuelt kan korrespondere med forfatteren, samtidig med at sidde og læser hans bog, eller korrespondere med andre, der sidder og læser den her bog, og så få en debat i gang. Men det kan jo også bruges negativt af myndighederne. Og der kan man sige, at Snowden, han er et godt eksempel på, hvordan han viser, at man i virkeligheden har overvåget en befolkning på noget, de ikke vidste. Og det er jo okay, at man overvåger, men det er ikke okay, at vi rent demokratisk ikke ved, at man gør det. Fordi det er jo en del, det er i hvert fald en del af min pligt som dansker, at jeg skal overvåge lovgiverne. At det er mig, der ligesom er garant for, at de overholder de demokratiske spilleregler. Det skal medierne selvfølgelig også hjælpe med. Men hvis ikke jeg ved, hvad de laver, så kan jeg jo af gode grunde ikke sætte noget ind. Og det er her, jeg tænker, at bibliotekerne har en særlig rolle. De er godt inde i den nye teknologi. De er godt inde i de forskellige søgekanaler og andre mekanismer, som der nu engang er. Og det er her, bibliotekerne de kan hjælpe, og bibliotekarerne det er deres største force. Så de er omdrejningspunktet i den demokratiske udvikling.